Det her det er videohjælp til, hvordan man laver virtuel undervisning. Og det her det er så rigtig virtuel undervisning, hvor man kan vise både sit skærmbillede her, programmer osv. Man kan også vise billedet fra webcam, lyd osv. gratis. Og man streamer det via en konto på internettet, og det er så gratis at bruge det hele. Godt. Vi skal bruge det her software, der hedder Ustream. Og det er altså noget software, hvor man kan streame video og lyd på internettet. I det her tilfælde lige nu, der kører der en kanal her, Dr. Conrad Murray's Trial, som jeg kan prøve at følge med i, hvis jeg vil det. Der går lige lidt tid, inden den får lov til at få streamet, men lige nu så kan man så følge med i den her streaming af den her kanal her, hvis man vil det. Men vi skal jo selv have lavet noget indhold, så jeg logger ind her, og jeg har så oprettet en bruger her. Så jeg prøver lige at logge ind her. Sådan her. Når jeg kommer ind her, så skal jeg først, når jeg er blevet oprettet sådan noget, hvor man skal opgive mailadresse og sådan nogle ting, så skal jeg altså, jeg lige stoppe den her afspilning her, sådan her. Så skal jeg gå op under dashboard her, go to dashboard, og herinde, der kan jeg oprette kanaler. Så nu prøver jeg lige at oprette en kanal her, den kan hedde Hyper 2, create. Og det behøver man i princippet kun at gøre én gang. Så skal jeg vælge en kategori. Det kunne være uddannelse og teknologi. Og så channel tags. Det kan man sige, det er det, man søger på heroppe. Der kunne jeg så kalde den Heigård 2 eller M. Heigård eller HTX eller alle de her ting her kan man få lov til at søge på, så vil man nemt kunne finde kanalen. Så det er egentlig bare for at gøre det nemt for dem, som skal finde den. Så trykker jeg save, og så har jeg egentlig oprettet min kanal. Og så kan jeg så også lige nu se, der kan jeg se, at jeg oprettet nogle forskellige. Men jeg kan prøve at gå til den her, der hedder Heigård 2. Og lige nu her, der kan man se, der er den kanal jo tom, for jeg sender ikke noget endnu. Det skal jeg først gøre heroppe under den, der hedder Go Live. Når jeg trykker på den, så kan jeg vælge kanal her igen, vælger jeg Heigård, og så siger jeg Broadcast. Og nu er jeg altså ikke begyndt at sende endnu, men man skal faktisk lige starte udsendelsen hernede. Den her interaktionsside her, der skal man lige, først skal man lige give tilladelse til, at den vil fange ens kamera. Og som standard, så vil den jo så fange ens webcam, hvis man har sådan et installeret. Så lige nu kan jeg få vist mit billede via webcam, når jeg altså vel og mærker starter min broadcast her. Det er en god idé at lige indstille sin videokvalitet her, sæt den højest op, og så ens audiokvalitet, det er ikke så vigtigt, hvor høj den er, men sådan en 11 eller 22 kHz, så er det ganske fint. Så kan det være en god idé at gå ned under Advanced Settings og indstille, at man har high resolution, altså vink den her af med high resolution, og eventuelt overvej den her, der hedder smoothing, som gør billedet lidt mere blødt og behageligt at se på. Så det bliver ikke helt så pixeleret. Når jeg så er klar til at gå i gang med at sende ud, så vælger jeg egentlig bare start broadcast her. Og så sender jeg ud, og det kan man egentlig følge med i herovre. Så kan jeg søge på min kanal her. Så skulle den gerne dukke op heroppe. Jeg har den så allerede hernede. Og jeg har trykket på start broadcast hernede, så lige om lidt så dukker billedet op hernede. Der går lige normalt også lige lidt tid inden billedet det dukker op, men her kom billedet altså.
Så lige nu der sender jeg altså ud. Nu trykker jeg altså lige på pause. For ikke at få lyden. Nu kommer, altså kommer lyden jo to gange. Så, men lige nu der sender jeg altså ud, så længe at den her står på, på broadcast, så er jeg i gang med at sende ud. Godt. Så vil jeg lige vise hernede, der kan man indstille den til den, der hedder Manicam, og det er sådan noget software, som er installeret, som gør, at jeg kan optage min desktop. Så den her skærm her, den kan jeg få optaget og få vist på internettet. Men det kræver, at jeg går ind på den her hjemmeside, der hedder manicam.com, og downloader det her software, som er gratis også. Og det her software, det gør simpelthen bare, at den kan at det vil optage min skærm her, og så sende det over til Ustream her. Så hvis jeg går ind under indstillinger her og vælger Manicam Video Source og har installeret mit Manicam software, så får jeg, når jeg er installeret, så får jeg det her ikon her, Manicam. Hvis jeg dobbeltklikker på det, så får jeg mulighed for at vælge nogle forskellige ting her. For det første kan jeg vælge nogle effekter, men den der er mest interessant, det er den der hedder Source. Her kan jeg vælge enten mit kamera, eller min desktop, og så min full desktop. Så vil den altså vise, hvad der foregår på skærmen. Og herover kan jeg vælge opløsningen. Hvad for en opløsning skal den tage skærmen i og sende videre til det her software? Vælg en relativ høj opløsning. Man kan også vælge grayscale eller nogle andre ting, hvis man vil lege med det. Det her software, det lukker jeg. Så kommer det til at køre hernede. Manicam, det kører hernede. Og det gør altså, at jeg får den mulighed, når jeg er herinde i mit streaming-vindue her, at jeg så kan vælge det her kamera her. Og lige nu der er jeg jo ved at sende ud, så hvis jeg går hen på Ustream hjemmesiden, hvis jeg nu forestiller mig, at jeg var en elev, så kunne jeg bare gå hen, og så kunne jeg søge på M, eller på Igor 2. Så skulle den gerne dukke op her. Sådan der, Igor 2, den kører hernede. Trykker jeg på den, og så får jeg vist. Lige nu får jeg så vist selvfølgelig det samme skærmbillede, for det er jo det, jeg optager og sender ud. Men hvis jeg var en anden bruger, så har jeg så også mulighed for at logge ind på det her. Det man kan sige for brugerne her, det er, at det er ikke. Så kan man se, nu kommer skærmbilledet op her. Det er ikke, og jeg pauser den lige her igen, og det er ikke nødvendigt at registrere sig som elev her, hvis man skal ind og se en optagelse. Så det kan man bare gøre, som det nu passer en, og så bare søge på det, man vil. Hvis man derimod gerne vil bruge den her, der hedder chat-funktionen herover, så skal man oprette sig som bruger. Jeg prøver lige at trykke på den her pop-up her, og så kommer chatten her. Den vælger jeg her. Det ser fuldstændig ens ud. Nu prøver jeg lige at logge på en anden maskine her og finder den kanal her. Skal jeg lige sikre mig, at jeg sender, det gør jeg. Og chatten var der. Så har jeg så også mulighed over på den anden maskine her og deltage i chatten, for eksempel at stille spørgsmål. Men det kræver selvfølgelig, at man opretter sig der kommer et spørgsmål her. Chat her.
skal lige have hul igennem her fra min anden bruger. Så tror jeg det lykkes. Og jeg åbner chatfunktionen i et nyt vindue her. Gå ind i chat. Nu er jeg logget ind som den anden bruger her. Og jeg spørger, hvad er Excel? Og der kom så op her, hvad er Excel? Er spørgsmålet. Så skriver jeg her tilbage. Excel, og det man kan se, det er min skrift dernede, den er rød, og de andres er sort. Excel, det er til at lave beregninger, sender jeg tilbage. Jeg viser, sender jeg lige tilbage, og så åbner jeg så bare Excel op her. Og prøver lige at vise et eksempel her, 200 og 300, og så kan jeg lave en sum her. Det er sådan her. Det var et eksempel på noget undervisning, som kunne køre virtuelt. Og jeg kan jo følge med herinde på min kanal. Jeg lige trykke play igen. Så med de her Excel-beregninger her nu. Der er lige sådan en kort tidsforskydelse. Hvis jeg nu prøver at gå tilbage her, så kan man se det jeg lige har lavet her. Det kan man allerede. Det kan man se herinde. Så og man kan selvfølgelig få vist det i fullscreen. Og jeg har vist chat-funktionen også. Jeg kunne selvfølgelig også vælge at vise noget i mit jeg slukker lige lyden her. Og jeg slukker også lige lyden herovre på min anden bruger her. Sådan her. Jeg kunne også vise noget i Inspire-softwaren, eller i en PowerPoint, eller noget andet software. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Men jeg kan så sende det her ud til alle dem, jeg vil. Bed dem om at gå ind på Ustream, og så bed dem om at søge på den her kanal, som jeg opretter. Og så aftale et tidspunkt og sige, det er der undervisningen den kører virtuelt. Og så sender man bare ud til alle dem, man vil. Det kræver en rimelig god forbindelse for at få sendt noget op. Man skal sidde ved en god forbindelse, så det er ikke sikkert, hvis man sidder derhjemme, at man kan få en tilstrækkelig billedkvalitet. Men hvis man sidder på skolen, så kan man i hvert fald få en tilpas hurtig forbindelse til, at det burde fungere.